Velkommen til introduktionen disse frokostmøderseminarer kring Vort er Lean. Denne præsentation indeholder syftet kring frokostmøderne, lidt historisk intro til hvor Lean er, eksempler på hvor Lean har været anvendt i Sverige, hvor Lean har været anvendt i byggebranchen, og til slut lidt kring Lean har været anvendt i NCC og vi arbejder med det. Syftet til de her frokostmøderne, det er at fokusere på kernen i Lean, altså selve filosofien. Det er at skabe en forståelse for koncepter og for de olika begreber, som anvendes, når man prater om Lean. Og så selvklart, at man skal forstå lidt kring de olika Lean-værktøj. Lean er lidt som et isberg. Det er så, at de værktøj, som man kender og som man har talt om, det er de, som man kan se, det er de, som er håndgribelige, det er de, som er overvattnet. Men selve kernen i Lean, det som handler om beteende, kultur og filosofi, det er den store grej, og det er det, som er undervattnet. Der findes og florerer jättemycket med olika værktøj, når man prater Lean, og her har vi illustreret nogle af dem. Og det er selvklart, at om man kender til alle dem, så har man en jättebra grund til liksom at prate med, når man prater om Lean, men det er ikke dem, som er de vigtige, som sagt. De, som er de vigtige, det er de tre, og det er dem, som vi prøver på at i videre i det her Lean-frokostmøde. Det kommer at tage lang tid, og det er derfor, vi regner med, at vi gerne vil have de her frokostmøderne over 10 gange, så er man susceptivt for den her kundskaben ind under hytten. Det kommer til tid. Den plan, vi har med at lære og berette om Lean i de her frokostmøderne, det er bygget op så, som den her trekant illustrerer, at vi kommer at give ud lidt information, som man kan læse, om man vil, til lidt selvstudie. Så kommer vi at en liten diskussion på typ 10 minutter og en kvart hver gang, hvor vi diskuterer indholdet i det materiale, som vi har delt ud. Om man ikke har læst, så får man selvklart være med i diskussionen og lytte på slutsatserne ud fra det materiale, som er blevet givet. Og så til slut vil vi introducere et værktøj hver gang, som er det fysiske, håndgribelige element, som findes inden Lean, som dækker det område, vi nu har pratet om. Vi har et tænke, som det ser ud just nu, på at de 10 møder, vi skal have, de kommer indeholde først noget kring fløte, det næste go slow to go fast, fel og kultur, 5S, NCC-projektstudio, NCC-projektplanering, værdefløtesanalyse, CBA, set-based og point-based design. Det er ikke sikkert, det kommer at blive i den her ordning, men det er de her emnerne, vi regner med at komme ind på. Vi stræber efter at holde frokostmøder den første onsdag i hver måned, og det håber vi på. Vi kommer at have en starsite til det, hvor vi kommer at holde information om, når det kommer at blive, og vi kommer at sætte det op indbyggerne rundt omkring i huset før hver gang, så man får informationen, når det er. Lidt det historiske introduktion til Vort er Lean. Første gang Lean blev anvendt, det var allerede i 1914 ved Fords produktion. Han havde mange af de her Lean-tænkerne, men da han skulle gå sammen med General Motors, var det ikke en mulighed at køre Ford med dem. Men når man tittar på den bygning, som Ford var i, kan man se, at han havde tænkt med at flytte gennem huset og sådan. Så det gik liksom bort, og så første gang det kom liksom tilbage, det var efter 2. verdenskrig i Japan, hvor de liksom var slået helt tilbage efter krigen, og der var ikke nogen, som ville handle med dem, så de måtte bare skötte deres eget marked og just producere biler til Japan, og de kunne ikke producere uendelig mange biler, for der var som sagt ingen til at købe dem. Så det der, det liksom bøjer. Derefter så bøjer de at producere jättebra og også ganske billige biler, og det bøjer den vestlige verden selvklart at have svært at forstå. Og derfor i 1988 så får man Ono, som er honom, som har startet op hele Lean-tænket på Toyota til at skrive en bog kring, hvor det er, de gør, og hvorfor det er, de er så succesfulde. I bøjen, der ville han ikke alt gøre det. Han tykte, at de ville tabe bort deres sjæl, om de skulle skrive det i en bog, fordi som sagt, det som er nyklen eller kernen i Lean, det er ikke alle de her værktøjene. Det er hvordan man beter sig, det er filosofien, og det er hvordan man tænker helt i grunden, når man gør nogle ting. Men dem fik han lov til at skrive den her bog, og den er blevet ganske populær.
2 år senere så er der 2 amerikanske forfattere, som får skrevet en ny bok, som hedder The Machine Changed the World. Den boken har været en af de mest solgte bøger nogensinde, og så den er jo selvklart jättepopulær. De får skrevet det kanskje på et lidt mere vesterligt sæt, omkring hvor det her det er, og hvad det er, der gør, at de er så exceptionelt dygtige på at producere kvalitet til en billig pris. Senere i 1992, der sætter der en kilde, som hedder Laurie Koskela. Han sidder på Stanford, og han tittar på alle de her teorierne, som nu er taget frem kring lean. Hur kan man anvende dem inden construction? Og derfor han startet noget nyt, hvor der faktisk kommer 2 nye værker inden lean. Den ene det bliver lean production, som man kender fra bilproduktion, og den anden bliver kring lean construction. Efter den her dagen, hvor han udgiver sin første rapport, har lean construction og lean production faktisk været 2 særskilte vægge. Og efter det så har man jobbet jättemycket på det teoretiske fundament kring lean construction, og har hittet en teori, som passer til, hvordan man kan anvende lean inden konstruktion. I 1993 der har man den første Lean-konference i USA, og i 1997 der får man etableret en Lean-gruppe i USA også. Og i år 2000 der skriver Glenn Ballard hans industridoktorant, hvor han skriver omkring The Last Planner. Det er det, som man inden om NCC kender som NCC-projektplanering, som handler om, at det er den sidste, som skal tage et beslut i en shit af beslutningsprocesser, fordi det er honom, som ved, når man rigtig kan gøre et rigtigt beslut. Og det, som virkelig har ændret sig her senest, det var i 2005, hvor Sutter, som er en amerikansk omvortesektoren, som beslutter sig for, at alle de nye hospitaler, som de skal bygge, de skal gøre det via lean, og de skal både anvende lean inden om designfasen og inden om construction-fasen. Så det har et afgørende indflydelse på, hur man anvender lean. Og det er der, vi er i dag. Om man tittar vart lean har blivit använt i Sverige, så är det ju väldigt många av de här företagen som man känner igen. Det finns både inom de flesta sektorer, det finns både inom kommunsektorn och migrationsverk och stora producerande företag som AstraZeneca och Scania, men även inom bygg så har vi Limbex, just det mindre byggföretag som vann priset för några år sedan. JM har vi här. Partab är också tillverkar badrumsmoduler. Så det är en väldigt stor spridning i Sverige. Utvecklingen i Sverige inom lean började redan 1995, där mindre aktiviteter, så man kunde upptäcka mindre aktiviteter vid fordonstillverkarna, framförallt Scania, Saab och Volvo, och även deras leverantörsföretag. Sen på 2000-talet så ökade aktiviteten och det spred sig vidare i den här verkstadsföretagsbranschen. Men vid 2004 så såg man att det spred sig även till mindre företag och även medelstora företag i de flesta tillverkande branscher. Så det är egentligen de senaste 10 år sedan som det inte har varit enbart inom fordonsindustrin i Sverige. 2009 så såg man även en tillväxt inom nya områden som tjänsteföretag, vård, omsorg och kommuner, men även här kom in byggsektorn i Sverige, började använda mer och mer lean. Så att vi är bara i början av vår utveckling här inom byggsidan. Tittar man på de uppnådda resultaten på de leanföretag som har kommit längst i Sverige, så till exempel Migrationsverket som började med sin leansatsning 2009 har ju både förbättrat sin verksamhet men även sitt kundvärde, där de har hittat ständiga förbättringar för att korta ner sina väntetider. Här är exempel på från 280 dagar till 70 dagar. Men man kan även se det i andra verksamheter när de har uppnått liknande resultat. Tittar man på de byggföretag som har arbetat längst med det, som Lindbäcks Bygg som vann leanpriset 2010 redan efter 1 år av deras leanarbete. JM vann priset förra året och de har skapat en strukturerad produktion med standardiserade moment. Det som är väldigt intressant i deras leanarbete är att de har lagt till dagliga morgonmöten och veckomöten. Och genom det har de räknat på att de har eliminerat 50 onödiga minuter per medarbetare och dag. Så här kan man
prata om uppnådda resultat och ökat kundvärde. Tittar man på, hvor Lean har været anvendt inden hele verden. Det bliver anvendt mycket i Kalifornien og i Florida. Og så bliver det også anvendt lidt i Sydamerika og i Australien, og så er det klart, det er i Japan også. Og andre så er det i Skandinavien og Tyskland og England, at det også bliver anvendt lidt. Det bliver anvendt lidt på olika sæt. Det er primært i Kalifornien og i Danmark, at man har bøjet liksom at tage det ind i projekteringsskedet. Man holder jo også på her i Sverige nu med i form af NCC projektstudier og tage det med der. Men ja, det er liksom der, hvor der hænder nogle ting kring anvendelse af Lean. De andre steder, som er på karten her, viser, hvor det bliver anvendt i produktionen, altså i bygproduktionen. Nu tager vi et eksempel op, hvor man har anvendt Lean både i projekteringsskedet og i produktionsskedet, og det er fra Kalifornien, mere specifikt fra San Francisco. Det er et projekt, som hedder Cathedral Hill Hospital, og det ligger i hjertet San Francisco, som sagt. Det er et hospital, et cancer- og kvindehospital. Det er det største enkeltstående projekt nogensinde i USA, byggeprojekt i hvert fald. Og det, de har gjort for at implementere Lean-retten i projekteringsskedet, det er, at de har anvendt noget, som hedder Current State Value Map, det som på svensk hedder värdeflödesanalyse, som handler om, at man bliver mycket tydelig om, hvordan man ser sin proces i dagslæget, og så får man også riddet op, hvordan man ser, at den mest fordelagtige processen skulle se ud. Og så prøver man at se, hvordan man kan komme dit ved små forbedringer. Man har også implementeret Removal of Waste to Improve Flow, hvilket betyder, at man har set på, hvilke delelementer af det, man gør, er det, som rent faktisk giver værde for den slutlige kunde, og hvad er det, som gør, at man kommer dit uden at skal gå af omvægge. Deruden har man established take time. Det er nogle ting så simpelt som til eksempel at se på, hvor lang tid går der fra, man får en e-mail til, man har sikret et svar tilbage til den, som har sendt e-mailen. Altså, hvor lang tid går der, før man har fået en opgift til, at man har fået den videre i systemet. Building quality, det handler om at kvalitetssikre det, som man gør. Altså, sikerstille, at det, som at man anvender den tiden, som man måste for at leverere nogle ting bra. Ikke bare at leverere nogle ting, fordi tiden den siger, at man skal være længere frem. Og til slut så har de prøvet at anvende pool, altså at de just levererer det, som nogen har efterfråget. At man er mycket fokuseret på, hvor er det, som skal anvendes i næste skede, og just at leverere det, og ikke alt andet type af information. De har også gjort det, at de har samlokaliseret sig, hvor de har sættet i et stort lokale. Man skal forestille sig, at det her det er typ 100 gange 70 meter, hvor de så har haft et stort rum i midten også, som de har kaldt Big Room. Det er det, som vi inden med NCC kalder NCC projektstudio. Og det handler om, at man sidder og jobber, hvor man har mulighed for at have mycket informel kommunikation, så som også formel kommunikation. Men når man så går ind i det her Big Room, så er det fordi, at man skal plotte om nogle ting, som har almindelig interesse for hele projektet, som i for eksempel TVD meeting, som står for Target Value Design, hvor man ser på, hvordan går det for projektet som helhed, og når vi det, som kunden ønsker at fokusere på det. Der findes mange typer af møder, som man kan have i sådan et big room, men det kommer vi ind på under den mødesgang, hvor vi prater om NCC projektstudio. En anden ting, som vi også har gjort for liksom at bibeholde fokus på at jobbe i det her nye sæt, det er, at de har sagt, at alle deres ansatte, eller alle, som er med på det her projektet, de skal have læst den her bogen. Den findes også på svensker. Og der har de så sat det i små grupper, hvor de har læst et kapitel til hver vecka, og så har de haft små diskussionsgrupper, hvor de har diskuteret indholdet i den her bogen hver vecka, som sagt. Og det har været jättebra for liksom at have sådan en pep-talk og holde alle engageret. For en ting er at sætte sig selv i et stort rum. Det ændrer man ikke nødvendigvis det sættet på, som man jobber. Så der måste være støt til jobbe på det her nye sæt at samarbejde på. Det er et værktøj, som vi også implementerer i NCC projektstudio. Det her med pep talks. Og som sagt, på NCC i dag, der anvender vi de her lean-tænkerne i det, som vi kalder NCC projektplanering, som bliver anvendt i produktionen. Vi anvender det i NCC projektstudio, som er i projekteringsskedet. Og så kommer der jo en ny projektportal, NCC projektportal, som kommer at blive implementeret her inden om kort. Og så er det jo også nogle ting, som grundlæggende ligger forud for de her 5 strategiske områderne. De har ikke nogen ting direkte koblet til Lean endnu.
det var lidt omkring, hvad det er, vi vil holde på med i de her næste 10 gange, hvor vi prater lidt omkring Lean for at give jer en forståelse for konceptet. Vi håber, at I vil være med på at lytte med. Men som sagt, det som er vigtigt at komme ihåg, det er, at man kan komme til hver møde, uden nødvendigvis at være med til det, som har været i gang før. Og det var en præsentation, som sagt.